Mit navn er Kirsten Bødker, og jeg er ansat ved Aalborg Universitet i vores HR-afdeling som områdeleder af det, der hedder International Staff Unit. Jeg synes, det er et rigtig godt kursus til at starte ud på. Det siger lige sig selv, den nye leder. Grunden til, at jeg valgte det her kursus, var netop også på grund af indholdet, at det giver en god instruktion til, hvad jeg ser som nogle vigtige elementer i ledelse. Sådan lidt en appetizer, hvor man så kan arbejde videre med de her redskaber i sit eget arbejdsliv og også personligt. Så det vil jeg helt bestemt anbefale. Og jeg tænker, det er et godt springbræt videre. Mit navn er Anders Dongdal, og jeg er ny leder i HOFOR, som er hovedstadsområdets forsyningsselskab. Grunden til, at jeg er her, det er fordi, at jeg bliver nødt til at blive klogere på, hvordan det er at gå fra at være specialist til at blive leder. Nogle af de værktøjer, noget af den der viden, den har jeg simpelthen fået på det her kursus. Netværk er fantastisk vigtigt, og noget af det, jeg har sat allermest pris på det her kursus, det er de mennesker, jeg har mødt, og den netværksgruppe, jeg har fået. Det er fantastisk givetigt at høre dem sige, hvad det er for en udfordring, de går med. Og de er også klar på at lytte på, hvad det er for en udfordring, man går med. Og så derfor kan jeg stærkt anbefale, at folk tager på det her kursus. Det er virkelig gavnligt. Du bliver klogere både på dig selv og på din egen virksomhed.